bliver set som, at de hellere burde bruge deres tid på noget andet. At det ville være bedre, hvis vi alle sammen arbejdede som konsulenter i Deloitte og ikke fik nogen børn. Og det synes jeg var interessant, fordi at der jo også er en kæmpe stor efterspørgsel på omsorg. Så vi lever i et meget paradoksalt samfund, hvor kvinder faktisk både bliver bedt om at arbejde mere og få flere børn. Og det paradoks, synes jeg, viser meget klart, hvad der er for et problem med den måde, vi tænker økonomi i staten i dag. Det er, at omsorgsarbejde både bliver set som en forudsætning for og en hindring for indtjeningen. Og det synes jeg vidner om, at vi teoretiserer det dårligt. Det er meget sjovt, det der med, at kvinder er en underskudsforretning. Jeg kan huske, det er en del år siden, men der var der en finansminister, der var ude at sige, at han var blevet spurgt af et parti, formentlig Dansk Folkeparti, om hvad koster det, at vi har indvandring i Danmark og ikke-vestlig indvandring. Og det viste sig, at det var så en underskudsforretning. Og så begyndte folk at slå op, hvem er egentlig underskudsforretninger? Og det viser, at alle mennesker er faktisk en underskudsforretning, bortset fra indvandrere fra vestlige lande, som kommer ind og tager et arbejde i Danmark. Sådan. De er en overskudsforretning, fordi de ikke har gået i skole, eller været i børnehave, eller været på hospital, eller slidt på vej. Trosforhold. Og det taler han meget mere om sammen med Christian Ditlev Jensen og Christoffer Brun om på lørdag i vores program Ditlev og Dæmonerne, der bliver sendt kl. 15.03 her på P1. Våben mod gerne bruges til at angribe mål inde i Rusland, hvis Ukraine har behov for det. Sådan lyder meldingen ud fra statsminister Mette Frederiksen. Tredje gang, hvornår så det valg endelig måtte komme. Så en international toppost på et respektabelt niveau vil jo være på et sølvfad og få serveret en ærefuld sorti fra dansk politik. Og det tror jeg, og jeg siger tror, for jeg